Ja, undskyld, men jeg er lige nødt til at lave en part 2 til den der video. Igen. Undskyld. Næst. Subscribe. Subscribe til mig. Her. Okay, så igen. Molly Bassen. Molly Bassen. Hun er så sød. Hun har files. Også YouTube, bed om ikke at gøre noget mere med copyright striking. Bed om. Ja. YouTube, hvis nu deres I copyrighter mig. Eller copyright striker mig. Så bliver jeg ked af det. Prøv at kigge på mig YouTube. YouTube, jeg er ikke ved Fred end jer. Okay. Det her er ikke et Fred. Jeg vil filme mit ansigt, mor. Her. Også. Jeg ved ikke, om I kan comment. Jeg håber, I kan comment. Men hvis nu de kommenter, og I har kommet så langt her, comment god morgen. Fordi det er i hvert fald morgen, som I kan se ved skyen. Her, prøv at kigge. Det ser det ikke ud som morgen. Også hvis nu I undrer mig, hvorfor at jeg har sådan noget mørke øjne her først. Meget mørkt. Næst. Jeg ved det ikke. Og det der mangler. Oh my god! Jeg tror det er FBI, det er efter mig. De har hørt om min conspiracy theory. Oh no. Igen YouTube. No copyright. Hvis du copyrighter mig, så er du ikke min amigo. Så hvis nu I har set så langt her, comment. Comment. Du er legally obligated. Det her er en joke. Du er ikke lovligt noget til det. Bed om at comment, eller jeg kommer til at tage dig. 3, 2, 1. Hvis nu I var velkommen, så ville I ikke være ved at se det så. Ja! Ellers så har I bare skrevet meget. Og til hvis nu I skriver meget hurtigt. Og bare kommer op meget hurtigt. Og skyld, at jeg tager på dig. Det ved jeg. Til dem, at der ikke kommentet. Bang. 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 YouTube, hvis nu I vil se det her, så er jeg i hvert fald ikke en psykopat. Ikke psykopat. Jeg synes, jeg er psykopat. Comment! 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 Hvorfor ikke nu, når jeg vil se på det? Jeg er her ved at være meget psykopatisk på internettet.
Har I prøvet lakridspiber? Det smager meget godt. Ikke sponsored. Igen ikke spons. Ikke sponsored. Der er nogen andre, der vil gå. Ja, til. Undskyld, jeg er lige nødt til at gøre noget.